Og her ser vi Mikkel lige efter, han har tunge kysser med Samuel. Jeg kan nå det ikke, men jeg kommer nu. Okay. Samuel! Nu! Og her beviser på, at de begge to har drukket for meget. Jeg vinder! Og taberen er ydmyget. Der er vinderen at sige. Jeg vandt! Hvad motiverer dig?